Charles Robert Darwin blev født den 12. februar 1809. Han var det femte barn i en børneflok på seks, og hans far var en rig læge og finansmand. Hele hans familie var kristen. Allerede som 8-årig var Charles meget glad for naturhistorie og indsamling af naturmaterialer. Så efter 10 år begyndte han på University of Edinburgh Medical School i 1825, men det kedede ham, så han forsømte studierne. Så en dag får han et brev, hvor han bliver spurgt, om han vil med på en rejse med kaptajn Fitzroy, mere som følgesvend end som blot som indsamler. Hans far blev sur og protesterede mod den toårige rejse, da han mente, det var spild af tid, men han blev dog overtalt, så Darwin skulle afsted på rejse. Rejsen startede den 27. december 1831 og varede næsten 5 år, men Darwin brugte mest af tiden på land, hvor han undersøgte geologien og foretog naturhistoriske indsamlinger. Han sendte alle sine notater tilbage til Cambridge. Øerne så han nogle arter med dem fra Chile, men det var forskellige fra ø til ø. Da Darwin organiserede sine noter, mens skibet sejlede hjemad, skrev Darwin, at hvis hans voksende mistanke om arternes ændring var korrekt, så underminerer man sådan fakta om stabiliteten af arter. Han skrev også senere, at sådan nogle fakta forekommer om at kaste lys på nogle arternes oprindelse. 24. november 1859 udgav han bogen Arternes oprindelse. Bogen revolutionerede udviklingsteorien, og den medførte en hissig debat også uden for fagfolkenes kreds, i det der var mod uvillige at forkaste skabelsesberetningen i Bibelen. På trods af forskningens fremskridt er Darwins bog stadig læseværdig, også takket være Darwins klare fremstilling. Socialdarwinisme, nazisme og fascisme. I 2. verdenskrig var tyskerne og Hitlers plan at skaffe større renhed. Det ville Hitler gøre ved at udrydde alle andre arter end den ariske art, da han mente, at det både gavnede og fordelagtigere at hjælpe evolutionen med at skaffe sig af med de lavere stående mennesker, eller svage mennesker, som syge og handicappede. Derfor valgte han også at tage jøderne og det slaviske folk. Derfor blev socialdarwinisme også brugt som skældsord efter 2. verdenskrig i Hitlers bog Mein Kampf fra 1924, brugte Hitler også begrebet som naturens jernhårde logik. Neodarwinisme er så det modsatte af socialdarwinisme, med at naturen skal gå i gang, skal udvikle sig selv. Konsekvenser for Darwins teorier var, at mennesket ikke mere troede, var helt sikker på, om det var Gud, der havde skabt et billede, eller om vi stammede fra aber, eller om det var Gud, der havde skabt et mennesket. Og det skabte store problemer, store vrede hos befolkningen og store problemer hos Darwin. Andre konsekvenser. Racisme. At folk begyndte på at tænke på survival of the fittest, at den stærkeste overlever. Ligesom med hudfarve, at mange der er racister i dag, tænker på, at det er hvide, der er stærkere, og det er sorte, der er svagere. En anden konsekvens var indavling. Det var, at folk med for eksempel Hitler og Napoleons indblik tænkte på, at man skulle indavle sig selv, fordi så ville man få en stærkere kultur. Men så var der ingenting til udvikling, og derfor ville man ikke udvikle sig, så ville man så i stedet for dø.